Så gør Carsten det. Ja. Hej Mona. Inden Vivian Motzfeldt og jeg i morgen får det møde, vi har bedt om med den amerikanske udenrigsminister. Om det kan jeg så i øvrigt oplyse, at den amerikanske vicepræsident J.D. Vance har ønsket også at deltage i det møde og vil være vært for det møde, som derfor afvikles i det Hvide Hus med ham som vært og også med den amerikanske udenrigsminister. Derudover vil jeg også orientere om, at vi nu går videre med hele spørgsmålet omkring en mere permanent, større tilstedeværelse i Grønland fra dansk forsvar, men også med deltagelse af andre lande, ligesom vi havde i 2025, hvor vi jo så, at der var andre NATO-lande, der deltog i øvelses- og træningsaktiviteter i Grønland. Så kommer vi også til nu at se det her i 2026, som også en klar reaktion på den udfordring, som Arktis befinder sig i, hvor vi har brug for en større tilstedeværelse, ikke mindst også fra NATO.